vi kører noget begavet, eller hvad? Okay. Ja, ja. Vi har en tung bil, vi skal have briller på. Ja, vi skal have briller på det. Hvad er der? Og stop nu for helvede, Bibi. Du skal kigge. Hvorfor må jeg kigge på dig, når du stiller spørgsmål? Har du slukket dig for små? Nu. Hvad er din holdning til vold mellem unge? Det er noget lort. For helvede! Du må godt kigge på. Så, lige der, sådan. Sådan der. Så holder du så kameraet sådan der. Så prøver vi en gang til. Se. Hvad er der? Nej, altså. Ej, hvad jeg dropper mig. Gorilla. Det må jo være mig. Kan du sige til mig? Kan du sige til mig? Sig noget til mig. Sig det. Sig det. Hvad så? Hvad så? Og jeg stop. Bommi! Jo, good. Eller, jo, beauty. Eller, Det smager godt. Værsgo til. Hvor er du så? Okay, lad os spille der. Er du klar? Hvad er det, I skal? Hvad er det her? Hvad venter du bare? Hvad venter du bare? Den der enormt meget. Hvad venter du? Hvad venter du? Au! Hvad vil du? Må du snakke med mig, hva'? Det er du med? Er det du med mig? God weekend! Er det du med mig? Vil du snakke med mig? Slå mig! God weekend! Slå mig! Du slår mig! Nå, se! Hver gang! Riv! Hvorfor har du hovedet? How about this weather? It's cold. So much light. Much light. Okay. Hvad med? Jeg ved godt, der er kamera på, ikke? Jeg er kamera på, hvis ikke jeg snakker lidt. Hvad? Hvorfor skal jeg filme til dig med det? Okay, sådan der. Væk det ikke. Hej, Løjs! Jeg skal have så skide på det. Jeg skulle da fucking... hvad skat? Hvad laver du? Vil det være det, dreng? Ja, det ved jeg ikke, tak. Er det noget? Ja, Prinzesschen, du hast Leid. Deine Eltern stehen frei. Ja, Prinzessin, du hast Du ved godt, jeg filmer dig, ikke? Kom nu hen med det. Der er for lidt. Kom nu, Bibi. Nej.